taget den sidste banan? Nej, jeg har ikke taget den. Jeg var ellers sikker på, at der var en tilbage. Kan du ikke huske, at jeg sagde til dig i går, at jeg nemlig lagde en til side? Jo, jo. Og du har ikke lagt den på soveværelset eller noget i den stil? Og det var så min banan, det ved du godt, ikke? Jo, jo, men jeg har altså ikke taget den. Så når jeg altså ikke får noget, hvad? Nå. Lige meget, hvis jeg går nu, køb en banan. Seks uger sommerferie. Det bliver fantastisk. Kom.